Hvis du er norsk, dette kommer til at træffe dig lidt for hardt. 1. Ingen small talk. Når hejsen åbner sig, stilhed. Ingen siger noget. 0. 2. Utesko er forbudt. Går du ind med sko? Du er færdig. Totalt færdig. 3. Voksne med matpakke. Tørre brødskiver. Hver eneste dag. Udlændinger skynder det ikke. 4. Køkultur. Nordmænd står i kø, som om det er OL. Ingen klager, ingen jukser. 5. Tillidniveau. 1000%. Barnevogner uden for café. Helt normalt. 6. Hyttehellig. 3 dage uden dusi og dårlig mobildækning. Nabi-app lykke. 7. I byen snakker ingen, men på tur siger alle hej. Skoen er basically et socialt netværk. 8. Sjuttende. Majkaos, men kontrolleret. Alle råber, synger, drikker. Men ingen krangler. 9. Personlig rum. Hellig. Kom for nær. Social katastrofe. 10. Nordmænd elsker stilhed. De vil have fred. 0 prat. 0 drama. Hvilken af disse er mest norsk? Skriv i kommentarfeltet.